Svensker og hornmusik. Håbe at så I kunne nå i dag. Svensker i dag. Prins Jakob Hus er et geni, Alibaba. Jeg har set mange prinser i dag. Så hvad siger du, Joachim? Skal vi så tage sammen, eller har du en anden været fri? Du har aldrig haft en view som mig. Jamen, Hilder, jeg vil gerne have dig til mand.